Nyhed fra Play-Doh Kitchen Creations. Med den magiske ovn ser det næsten ud, som om de rigtig laver mad. Wow, det ser lækkert ud. Kun fantasien sætter grænser for de retter, du kan lave. Med den nye magiske ovn fra Play-Doh Kitchen Creations. Med Play-Doh Dr. Drill & Fill kan du trække tænder ud og fikse huller med tandlægebordet. Eller du kan lave et helt nyt sæt tænder. Det er super sjovt at lege tandlæge. Play-Doh Dr. Drill & Fill.